Godmorgen. Du lytter lige nu til morgenkøtterne her på ANR. Mit navn det er Anders. Jeg ved egentlig ikke helt, hvor Regitze hun er henne den her morgen. Regitze, hvis du ligger og snurrer den, du kan godt tage komme ud af fjern. Det er nu, I sender. Kom nu for fanden. Morgenkøtterne på ANR. Når du vågner på en hverdag, så er morgenkøtterne med. Med god musik, dårlig jokes og lyrik. Tænd for din radio og afsted. Og vågn så op med Anders og Regitze. For vi ved dig jo kun det bedste. Du er træt, og du skal i gang til vores morgenvæk og sang. Morgenkøterne. Nu med Anders og Regitze. Hverdag 6-10. Lige her på ANR. Det hjælp mig.